det mig. Er det mig, der er coach? Ja. I dag er det mig, der er coach. Halløj. Hyggeligt. Hvad så, bro? Velkommen til bloggen. Tak. Hvad sker der? Hej familie. Må du filme om det der, hvad jeg lige kører her? Og lidt film herovre. Fuld stærk, bror, mand. Hvad? Jeg kan være en del af. Nej. Vi skal vi squat eller hvad? Nej, det skal vi ikke. Hvorfor? Vi dødeløfter. Hvorfor skal vi ikke squat? Og der må jeg, dertil kan jeg jo kun bare lige sige, at man kan få meget ud af en benpres i stedet for squat. Altså. Og Man kan virkelig få meget ud af en squat i stedet for en benpres. Ja, men det er jo som man ser det. Og der er vi jo... Starter med at dødeløfte. Super. Der må vi jo bare være sindssygt enige om at være uenige. Nå, okay, vi laver bare sumo så, fordi at squat, det er jo kun den mest pragtfulde øvelse i hele verden, så den dropper vi bare. Så er det din tur, mand. Ja. Skal du også bruge dem her? Nej. God. Sådan. Så okay. Pres. Ja, Pres ben. vi presser benene nu. Ja. Bare lidt opvarmning, ikke? Okay. Sexet. Ja. Så er det bare mig. Så er det bare dig. Det er ikke opvarmning for mig. Jo. Easy. Fint. Det var opvarmning. Det var nemt. En 20 mere. Ja, Ja, godt. vel her. Er du lidt presset nu, min skat? Jeg kan se det på dig. Det minder mig om biler, det der. Hvad siger du? Er du vred nu? Brug det. Kom nu. Kom nu. Jeg troede, de kaldte dig Lynet McQueen, fordi du er rødhåret. Kom nu. Men hvis det er sådan, vi kører. Okay, let's play a game. Må så. jeg få en tår egentlig? Let's play a game. Må jeg få en tår Og der egentlig? må jeg bare sige, jeg tror, kære Oliver, du leger med den forkerte. Må jeg få en tår egentlig? Nej. Nej, Okay. du leger med den forkerte. Det må jeg bare sige. 3. 2. 1. Sidste. Flot, skat. Flot. Flot, skat. Hvad kører vi nu? Hip, hippity hip. Hippity hop. Støvelse, hip først med vores booty maskine. Sindssygt god. Den virker bare. Var lidt galt det der. Ja, som I kan se, sindssygt effektiv. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay, nå. Ej. Og... Det er okay, det dømmer mig. Nå, skal det med godt træne nu? Hvis du nu flytter dig en gang. Okay. Ja, godt. Tak. Ja, du har gjort. Og ja, stabil røv, bros. Og ja, dum. Ej, det er så forkert, at det er lækkert. Hvad? Det er så forkert, at det er lækkert.
Få mig til at gøre, hvad hun vil have. Hvad skal vi lave nu? Vi skal lave glute kickbacks. Okay. Eller cable kickbacks. Klap mig ind. Det passede lige til sangen, hva'? Au, for helvede. Flot. Er den god? Au. Ja, godt. Hvad siger du? Jeg siger, at du kører leg curl eller leg extension efter den der. Leg curl. Så tager jeg extension nemlig. Okay. Så. Hej. Så mens Anna hun tager kickbacks, så hopper jeg så lige over og tager noget leg extension, fordi jeg lavede også kickbacks sidst, og nu har jeg lavet nok kickbacks. Så hej skat. Jeg sagde hej. Hej, skat. Kan du vinke? Ikke med din fod. Hvad? Vinke. Hej. Prøv at se, hun gør, hvad jeg siger. Ja. Men ja. Så nu råber hun efter mig, bare fordi hun bliver sur. Hvad vil du sige? Jeg vil bare ikke have, hvad jeg sagde. Kys mig. Skal jeg gøre det? Aha. Nå, okay. Let's go! Okay, lille pro-tip til folket. Hvis din maskine den er taget, så find på noget nyt at lave. Fordi det er ikke nogen idé i at stå og vente på, at en maskine bliver færdig, fordi den er optaget af en anden. Så i stedet for leg extension, så går jeg over og laver sit leg curl. Anna, hun laver kickbacks, så derfor kan vi ikke filme hinanden. Så jeg kører lige nu leg curl, kickbacks gør hun. Bagefter mødes vi på leg extension. Så skal jeg lige have noget leg, det skal Anna nok også. Okay. Anna Banana er blevet færdig med sine kickbacks. Jeg er blevet færdig med extension, og nu mødes vi på leg curl. Og Du starter. Leg, og så er vi færdige. Du tager læg alene. Der vil jeg også bare lige sige, at vi målte jo læg her forleden, ikke? Ja. Og der vandt jeg med, var det 8 cm? Ja, men min læg er bare mere hakket, så. Og hvad så? Træner jeg læg, og du træner ikke læg, fordi det gider du ikke. Nej, for jeg har taget cable, og det er du ikke. Det er rigtigt. Og Du starter. jeg starter. Og ved I hvorfor? Det er fordi... Jeg snakker ikke til dig. Det er fordi, at Oliver, ikke også? Han har rigtig små læg. Men I skal ikke sige det til nogen, men det er fordi, jeg har større læg end ham. Sådan cirka med 8 cm. Så... fedt. Så derfor så får Oliver lov til at træne læg alene, fordi så kan det være, at han en dag kommer op og mødes i forhold til, hvor stor min læg er. Fuck, du er stor! Stop med det pis.
Flot, skat. Må jeg se det seriøse blik? Let's go. Fortsæt. Kom, nedhold. Flot, skat. Nedhold. Au. Do it tonight. Og sådan kommer man ud af den. Enligt. Vi skal hjem og rydde op i dine skuffer i dag. Skab også. Og skab. Jeg kunne få et tøjskab egentlig. Det kunne være, at vi også skulle tage med. Det kunne være et andet afsnit, skat. Følg med i oprydning af organiseret råd. Okay, nu skal I høre, venner. Nu vil vi gerne afslutte. Altså, det klipper vi bare ind senere, vi er ikke færdige nu. Men vi vil gerne afslutte i dag og sige tusind tak, fordi I vil følge med i vores helt nye YouTube-kanal her, som kommer til at handle om alting. Det bliver ikke kun fitness og træning som i dag. Det handler om, hvordan man skaber et liv, som er nice. For os begge to. Ikke, skat? Så YouTube-kanalen for et nice liv er lige her. Nice og sjovt liv. Ja, og det handler altså også om, hvor fucking nederen det hele kan være engang imellem. Det er også en ærlig kanal. Men det jeg faktisk bare vil frem til, var at følge med i afsnit nummer 2, hvor vi skal rydde op i Annas lejlighed. Peace up, Ektar! Skål, og tusind tak, fordi I finder med. Hvis I bare lige... Nej, kan du ikke. Hvad er det, man siger? Subscribe, del og like. Nej, man deler ikke. Man subscriber bare. Så, hvis I trykker ned i hjørnet, Subscribe! så kan vi lave noget mere. For ellers så gider vi faktisk ikke. Jo, vi gør nok alligevel. Gør vi? Men vi skal bare lige lære, hvordan man gør. Så I må jo bare godt komme med nogle sjove idéer, eller pranks, eller roadtrips, og hvad I ellers godt kunne finde på at følge med i. Ikke? Ja. Vil I gerne se? Fordi så gør vi det. Eller en dag med food prep. Eller en dag med spis så klart som overhovedet muligt. 10.000 kalorier challenge. Det kan du ikke. Jo. Så keep them coming, ja. Okay. Eller sådan en spis kun McDonald's hele dagen. Det kan vi også godt. Vi kan også lave de der jelly beans der. Det var hjemme. Det kunne også være sjovt. Nå, så sig det videre, mand. Hej bloggen. Hej.